Jeg hedder Simon, og jeg studerer elektronisk musik på UEA. Jeg føler, at studiet gør det muligt at opnå mine tanker om, hvad jeg vil som elektronisk musiker, fordi det er alsidigt. Det har mange forskellige elementer, der gør, at jeg kan udvikle de ting, jeg har lyst til. Og jeg har ret høj mulighed for at fokusere undervisningen ned til det, jeg er interesseret i at arbejde med. Studiemiljøet, eller dem, der går på elektronisk musik, har et meget bredt udtryk. Det er mange forskellige typer. I min klasse er der mange, der laver pop-produktion eller eksperimenterende elektroniske ting, og man arbejder på tværs af det. Og det gør også, at der er mange forskellige personligheder og udtryk, som man kan arbejde sammen med og være omkring, og det er mega spændende. Specielt hovedinstrumentundervisningen, hvor man har ene hånd med en lærer, som man hver eneste uge snakker med en professionel, der har godt sprog for elektronisk musik, og som er mega dygtig. Man kan snakke om sin egen musik med og udvikle sig. Det synes jeg er virkelig unikt og mega fedt. Mit mål, efter jeg er færdig med bacheloren, er, at jeg vil gerne være professionel musiker. Jeg vil gerne leve af en eller anden form for kombination af at arbejde med elektronisk musik i forskellige former, komponere måske til film, eller bare lave udgivelser i form af albums, men også producere for andre, eller live, og sådan ting, jeg selv gerne vil leve med. Og måske undervise er også en mulighed.